Velkommen til Uhyggelige Møder, episode 5. Jeg har 4 historier med fra Reddit i dag, og der er masser af gys og uhygge. Så gør jeg klar, så går vi i gang. Jeg tror, jeg mødte en morder fra Craigslist. Tilbage i 2011, da jeg var 19, ledte jeg efter et værelse til leje i den by, jeg flyttede til for at studere. Det var omkring en times kørsel fra min familie. Jeg havde ikke meget held, så min mor begyndte at hjælpe mig med at finde et sted. Hun fandt en annonce på Craigslist om et værelse til leje for $300, inklusiv alt forbrug. Husejeren var en mand, og han lejede de ekstra værelser ovenpå til andre kvinder, mens han boede i en istandsat kælder. Annoncen oplyste, at han sjældent så de andre lejere, fordi han havde et køkken og sin egen indgang nedenunder, og han foretrak kvinder, fordi han havde haft problemer med, at mandlige lejere festede for meget og havde tidligere forårsaget skade på ejendommen. Vi besluttede os for at tage et kig, eftersom det var det billigste, vi kunne finde i området. Tilsyneladende var det et anstændigt hus, som lå i et respektabelt kvarter. Udlejeren åbnede døren og virkede meget imødekommende. Han var middelaldrende og inviterede os ind i et tilstødende køkken og spisestue. Alt var pænt og rent. Min mor elsker at snakke og lære folk at kende, så de var hurtigt engageret i en samtale, mens jeg stod stille og roligt og observerede stedet. Lidt efter sagde han, at han ville vise mig det værelse, som var til udlejning. Vi gik mod trappen for at gå op, som jeg troede, eftersom han sagde i telefonen, at mit værelse var ovenpå med de andre lejere. Ikke desto mindre åbnede han en anden dør, og vi fulgte efter. Han førte os direkte ned i kælderen og åbnede en dør til et meget lille værelse, hvor der hverken var et skab eller vinduer. Han fortsatte med at sige, at dette var mit værelse, og jeg ville dele badeværelset på gangen med ham. Desuden påstod han, at hans soveværelse ikke havde en dør, der ledte ind til badeværelset. Jeg tænkte bestemt, at det lød mærkeligt, men jeg kunne ikke sige det direkte til min mor, i det de begyndte at tale om noget andet. Herefter førte han os videre op til første salen, viste os de andre værelser, hvor dørene var åbne og proklamerede, at de i øjeblikket var udlejet. Ovenpå var der en bred repo, der var omgivet af værelserne. Så snart vi var deroppe, gjorde han tegn mod et af værelserne, og startede denne lange, indviklede historie om kvinden, der boede derinde, og fortalte om hendes alkoholisme og en skør eks. Han overdrev meget og brugte mange fakta. Min mor stod der og lyttede til ham. Jeg ved ikke, om det var ren og skær distraktion, eller om hun ikke ville virke uhøflig eller ikke lyttende. Mens min mor lyttede opmærksomt, tog jeg mig tid til at undersøge stedet nærmere. Jeg kiggede ind i alle 3 værelser og badeværelserne. Der var møbler, men ikke en eneste genstand derinde, der så ud til at tilhøre en kvinde. Intet tøj eller noget. Kun herretøj i et af skabene. Alle dørene var åbne, havde pænt rente senge med sengerammer af mørkt træ. Skænke med spejle og natborde. Der var glidende spejlskabe, og de var tomme. Intet stod fremme på natbordene, kun en læselampe. Jeg gik ind på badeværelserne, og der var ikke nogen tegn på forfændelighed end en håndsæbe. Jeg kiggede også i bruserkabinen og fik øje på en enkelt sæbe. Soveværelset til venstre havde en tom kuffert liggende åben på midten af sengen. Dette var et af værelserne med det tomme skab. Han havde ingen problemer med, at jeg listede rundt i hans lejers værelser uden deres tilladelse. Jeg hørte ham så fortælle min mor, at han havde nogle af sine ting i deres skabe, men de havde ikke noget imod det. Og jeg var ligesom, hvorfor fanden ville en lejer betale dig for, at du brugte deres skabe til opbevaring? Jeg følte mig virkelig utilpas og gjorde tegn til min mor, at vi skulle gå nedenunder, men hun snakkede videre med udlejeren. Min mor havde nævnt, da vi ankom, at hende og min far skulle på ferie næste uge, og at jeg ikke kunne komme med, fordi jeg skulle arbejde. Han bragte det op igen, og at jeg skulle komme forbi næste uge og spise middag med ham og de kvindelige lejere, for at se, om vi kunne alle enes ad. Jeg sagde sikkert, og så gik vi. Så snart vi satte os ind i bilen, fortalte jeg min mor, at jeg bestemt ikke ville bo der. Hun var forbløffet. Jeg var nødt til at forklare hende, at han ikke kun løj om, at det værelse, jeg angiveligt skulle leje, men også, at jeg ikke skulle bo nede i kælderen sammen med ham, samt dele badeværelse med ham, og han havde ikke engang en forbandet dør. Men lagde hun heller ikke mærke til, at ingen andre overhovedet boede der? Hun forstod det stadig ikke, og troede, jeg bare var paranoid og syntes, han var sød, og huslejen var billig. Jeg var nødt til at fortælle det til min stedfar, og få ham til at fortælle hende, at jeg på ingen måde ville bo der. Jeg forsøgte at indberette indlægget på Craigslist, men da vi kom hjem den dag, havde han fjernet det. Jeg tror, han planlagde at myrde mig ved selve middagen, eller bortføre mig og holde mig som gidsel i det kælderrum, hvor der ikke var nogen mulighed for at undslippe. Jeg håber, at den fyr rammer et vejtræ med sin bil en dag.
En, som har hørt min historie og som arbejder med retshåndhævelse, påpeger, at der sandsynligvis var tale om en sexhandelssituation. Soveværelset i kælderen var, hvor et offer kunne blive holdt, bedøvet og misbrugt, indtil offeret var fuldstændig nedbrudt og derefter kunne handles. Jeg tror ærligt talt, at dette er en mere plausibel situation, og at min by er faktisk et hotspot for det. Jeg er så taknemmelig for, at vi kom ud derfra, og jeg håber, at min erfaring kan hjælpe nogen en dag med at lægge mærke til detaljer og komme sikkert ud fra en lignende situation. Kære folkens, pas på derude. Jeg tror, din datter kan være blevet drugged. Da jeg som 12-årig gik i 7. klasse, overnattede jeg tit hos min veninde. Lad os kalde hende Erin. Efter hver eneste gang, jeg overnattede hos Erin, fik jeg kvalme kastet op og blev ekstremt søvnig. På daværende tidspunkt boede hun sammen med sine forældre og sin bror, som var 5 år ældre end os. Efter omkring 5-6 gange at have oplevet disse symptomer, bemærkede min mor tilsyneladende et mønster og spurgte, om jeg drak alkohol hos Erin. Jeg kan huske, at jeg grinede af det spørgsmål, fordi jeg aldrig selv havde drukket alkohol på det tidspunkt i mit liv. Men min mors spørgsmål var ment alvorligt. Jeg sagde nej til hende, og jeg troede, at Erins mange gnavere gjorde mig syg. Hele scenariet virkede mistænkeligt for min mor, så hun lod mig ikke overnatte hjemme hos Erin længere. Men jeg fik stadig lov til at overnatte hjemme hos mine andre venner. En aften var jeg sammen med en gruppe venner, og vi havde filmaften hjemme hos Erin og tog derefter videre for at overnatte hos min veninde Sara, som jeg har sovet hos mange gange uden problemer. Næste morgen blev jeg syg derhjemme med samme symptomer, så min mor tog mig hen til lægen for at blive undersøgt. Hun fortalte lægen, at hun troede på mig, når jeg påstod, at jeg ikke drak alkohol, men i betragtning af mine tømmermænds symptomer, var lægen tilsyneladende vantro og tog en promilletest på mig, som kom tilbage med 0, hvilket støttede op om min påstand om 0 alkohol. Han sagde, at de kunne teste mit blod for GHB og hypnol, men hvis jeg indtog stoffet, ville det ikke længere kunne spores i blodet. I betragtning af omstændighederne informerede han min mor om, at jeg sandsynligvis var blevet drugged hjemme hos Erin, da det var det eneste fællestræk, der gik forud for mine symptomer. Der var ikke nok beviser til at vise, hvem der havde bedøvet mig, så min mor forbød mig fra Erins hus. Jeg holdt helt op med at besøge hende, og efterfølgende havde jeg ikke lignende symptomer. Efter omkring 2 måneder, hvor jeg ikke havde været hjemme hos Erin, sendte hendes storebror mig en besked på Facebook og spurgte, hvorfor jeg aldrig kom forbi mere. Han fortalte mig, at han optog nogle ting med sit videokamera, som jeg helt klart skulle se, og opfordrede mig til at komme forbi Erins hus. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige, så jeg slettede Facebook. Jeg har aldrig fortalt mine forældre om den besked, men set i bakspejlet var Erins storebror sandsynligvis ude efter at gøre noget ondt mod mig. Manden oppe på mit loft. Så jeg er en mand på 24, som har boet alene i omkring 2 år nu. Jeg har en meget lille bungalow. I denne bungalow har jeg et loftsrum. Jeg gætter på, at det er omkring 5 x 5 meter i størrelsen, og man kan kun rigtig stå op derinde i midten af rummet. De fleste aftener arbejder jeg som nattevagt på en fabrik. Jeg sidder stort set bare og scroller på min telefon hele natten. Så jeg plejer at komme ind kl. 8 om morgenen. Forleden kom jeg hjem under en kraftig storm, og på trods af høj blæst gik jeg direkte i seng. Da jeg vågnede, greb jeg ud efter min telefon, men jeg var så træt, tjekkede jeg ikke alle mine notifikationer. Jeg har et overvågningskamera uden for min hoveddør, som viser mig, hvem der ville være kommet ind på mit værelse. Jeg lagde mærke til, at den var blevet aktiveret kl. 7.42. Jeg kom selv ind i huset omkring 8.10-8.15. Jeg tjekkede videoen og så, at det var en mand. Han var presset helt op til døren og fundet rum med håndtaget. Det gjorde han i cirka 10 sekunder, indtil han fik øje på kameraet. Da han først gjorde det, sprang han meget hurtigt væk. Dette foruroligede mig, men det skræmte mig ikke helt. Men jeg rejste mig op og gik ud i køkkenet for at lave noget mad. Til min store overraskelse stod bagvinduet i køkkenet åben.
Jeg begyndte øjeblikkeligt at tænke på, om der var en ubuden gæst i mit hjem. Men jeg slappede langsomt af, da jeg overbeviste mig selv om, at jeg havde ladet det stå åbent. Resten af dagen bestod af, at jeg lagde mærke til småting, der ikke virkede rigtigt og skræmte mig selv. Samme aften satte jeg mig ned for at se det i fjernsyn, inden jeg skulle tage afsted til holdskifte kl. 22. Men jeg fik øje på noget, der fik mit hjerte til at springe op i halsen. Ud af øjenkrogen kunne jeg se, at min loftslem langsomt blev åbnet. Jeg kan tydeligt huske, at jeg begyndte at sætte spørgsmålstegn ved min egen fornuft. Det måtte være helt sikkert være en hallucination. Men da jeg rettede blikket på loftlemmen, var der noget, som gjorde mig så bange. Jeg så fingre gribe fat om lemmen og begyndte at bevæge den mere. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg kunne mærke, at panikken virkelig begyndte at stige, og jeg var ikke sikker på, om jeg kunne forlade huset og ringe til politiet, eller om jeg skulle prøve at råbe af den, der var deroppe. Jeg valgte en blanding af begge. Jeg begyndte at ringe 112 og løb ind på mit soveværelse, hvor jeg kunne låse døren, så snart jeg begyndte at løbe. Hørte jeg, at haspen knæede og genkendte lyden, hvem mænd der var oppe på mit loft, var i færd med at fjerne lemmen. Hurtigt nåede jeg hen til min soveværelsesdør, men jeg stoppede op og kiggede ned ad korridoren, og så et øjeblik, at lemmen var væk og åbenbarede et mørkt hul op til mit loft. Jeg så derefter et par hænder holde fast i en af kanterne af hullet. Øjeblikkeligt råbte jeg, "Hvem er du? Jeg ringer til politiet. Jeg har et våben. Jeg ejer ikke en pistol. Hvis du tager et skridt ud derfra, skyder jeg dig." Adrenalinen fik virkelig mine hænder og stemme til at ryste, men jeg prøvede at lyde så hård, som jeg kunne. Så jeg noget, som jeg virkelig ikke tror, jeg nogensinde vil glemme. Hænderne gled tilbage i mørket. Faldt han ned. Jeg smækkede min dør og låste den så hurtigt jeg kunne. Opkaldet gik igennem, og jeg var i stand til at komme i kontakt med politiet. De sendte betjente til mit hus, mens jeg fortalte dem, at jeg ikke vidste, om manden var bevæbnet eller ej. Og vagtchefen sagde, at jeg skulle blive på linjen. Jeg hørte manden gå hen til min dør og rasle med dørhåndtaget. Han gik også til sydenladende gennem min skabe i mit køkken, fordi jeg hørte en masse tumult derindefra. Sandt at sige ved jeg ikke, hvorfor han blev. Jeg ville have forladt huset, men han blev lige indtil politiet kom ind og arresterede ham. Til sydenladende var han en hjemløs mand og var bevæbnet med en kniv fra mit køkken, og var for nylig blevet set i området forsøge at komme ind i andre huse. I dag er jeg meget bange for at sove i mit eget hus. Jeg sover altid med min soveværelsesdør låst og alle mine vinduer lukket. Jeg sover også med en kniv under hovedpuden. Jeg ved, at det næppe nogensinde vil ske igen, men jeg kan bare ikke glemme den måde, han faldt ned fra mit loft. Så det er historien om det mest skræmmende, der nogensinde er sket for mig. Jeg lavede denne beretning for at fortælle den, fordi jeg føler, at hvis jeg skriver den ned sådan her, vil det føles mindre som en rigtig ting og mere som bare en historie. Hold øje med dine børn i butikker. En dag i supermarkedet Walmart lagde jeg mærke til en lille pige. Hun rendte rundt omkring legetøjsgangene, og på et tidspunkt måtte hun have løbet forbi mig 4 eller 5 gange. Hver eneste gang hun gjorde det, bed jeg mærke i, at en mand var lige hældende på hende. Af en eller anden grund kunne jeg mærke, at der var noget galt. Jeg stoppede den lille pige og spurgte hende, om den var blevet væk, hvortil hun svarede ja. Jeg spurgte, om denne mand, der fulgte efter hende, ikke var hendes far, og med tårer i øjnene så hun på ham og så langsomt tilbage på mig og svarede nej. Jeg tog hende i hånden og fortalte hende, at jeg ville gå op til kundeservice og få dem til at ringe efter hendes mor. Manden stod stille midt i midtergangen, hvor vi skulle forbi. Jeg greb hendes hånd lidt hårdere, da vi gik forbi ham, og gik hen til indgangen af butikken. Da vi gik forbi manden, kiggede jeg ham lige ind i øjnene, og han smilede skævt og grinede, hvilket også i dag får håret til at rejse sig på hele min krop. Havde jeg ikke stoppet den lille pige og bragt hende hen til kundeservice for at finde hendes mor, var jeg virkelig bange for at vide, hvad der ellers ville have været sket med hende. Da en af historierne i dag vedrører drugging, har jeg valgt det som emne. Drugging er en betegnelse for at blive forgiftet ved at få puttet noget i sin drink. Der anvendes ofte lugt, farve og smagsløse hurtigt virkende stoffer.
De mest hyppige symptomer på drugging er påvirkning af bevidstheden og hukommelsestab. Nogle oplever decideret blackouts, mens andre kun husker glimt. Drugging rammer primært unge kvinder mellem 16 og 25 år, men kvinder i alle aldersgrupper kan i princippet blive ramt. I 2015 fik Giftlinjen, som er en landsdækkende telefonrådgivning, hvor man kan få råd og vejledning i tilfælde af forgiftning, 95 opkald, hvor en person mistænkte at være blevet drugged. I 2021 var tallet 314. En aktindsigt, som TV2 Echo har fået lavet, viser, at Københavns politi i 2016 modtog 5 anmeldelser om drug rape, mens de i 2021 modtog 28 anmeldelser. Det svarer til en 6-dobling. Drugging kan lede til, at offeret bliver voldtaget, hvilket også kaldes drug rape. En ny rapport fra Center for Seksuelle Overgreb viser, at hver 5. kvinde, der tager kontakt til Center for Seksuelle Overgreb på Rigshospitalet, mistænker, at de er blevet udsat for drug rape. Flere eksperter inden for området peger på, at der er mørketal i forhold til, hvem der anmelder drugging og drug rape, hvilket kan skyldes forskellige årsager. Men det er værd at hæfte sig ved, at hvis man nærer en mistanke om, at man er blevet drugged, skal man tisse en kop inden for 24 timer, ellers vil de mistænkelige stoffer forsvinde fra ens krop. Og stofferne kan i visse tilfælde være det eneste bevis på, at man er blevet drugged. Hvis man har en mistanke om, at man er blevet udsat for et fysisk overgreb, skal man kontakte sin egen læge eller politiet på 114, eller en skadestue, eventuelt et center for voldtægtsofre. Da nogle af stofferne forsvinder meget hurtigt fra kroppen, er det vigtigt, at man søger hjælp, så snart man er klar over, hvad der er sket. Kan man overhovedet undgå drug rape? Der er 3 ting, der kan mindske risikoen for, at man bliver udsat for drug rape eller drugging. Drik dig ikke alt for beruset. Gerningsmændene vælger nemlig ofte et offer, der allerede er beruset. Vend aldrig ryggen til din drink eller øl. Tag altid dit glas med dig. Modtag heller ikke drinks for andre og smag ikke på andres drinks. Pas på dine venner, når I er i byen. Hvis nogle af dine venner virker meget fulde eller anderledes end han plejer, så efterlad ikke vedkommende alene. Det er meget sjældent, at retssager om drugging når de danske retssale. For nylig blev 2 36-årige mænd dømt for at have puttet amfetamin og metamfetamin i en ung kvindes drink. De fik henholdsvis 5 og 7 måneders fængsel. Heldigvis tog hun en taxi hjem og kontaktede sin læge, da hun opdagede, at der var noget helt galt. Hun blev undersøgt og afgav en urinprøve, inden der var gået 24 timer, og prøven viste, at hun var blevet drugged. Gerningsmændene blev endvidere dømt på baggrund af videoovervågning, der klart viste, at de begge havde puttet noget hvidt pulver i offerets drink. Hændelsen skete i januar i 2023 på den eksklusive natklub Soho House i København. Og jeg har en bonusanbefaling med til jer i dag. Det er podcasten, der hedder Min seng er et gerningssted. Den er lavet i et samarbejde mellem en ung kvinde, der har været bosat i Sverige, og en journalist for TV2. Kvinden fortæller om sin relation til en nydømt sexforbryder i Sverige. Da hun boede i Stockholm, var han nemlig hendes udlejer. Han er dømt for at have drugged, voldtaget og filmet kvinder i selv samme lejlighed i en periode før og efter hun har boet i den. Podcasten er fortsat ved at blive udgivet, men de første afsnit er ude nu. Lyt til den i din yndlingspodcast-app. Og så til episodens anbefaling. Jeg anbefaler dokumentaren The Lesson is Murder på Disney Plus fra 2023. Den tidligere FBI-agent og nu professor i kriminologi ved University of South Florida, Dr. Brianna Fox, har samlet sine bedste studerende til serien, hvor de på bedste Mindhunter-vis skal profilere udvalgte kriminelle, som allerede sidder inde. I seriens første episode handler det om seriemorder sygeplejersken Will Davis, der blev dømt for 4 drab. I interviewet afslører han noget, som han tidligere ikke har fortalt. I anden episode går de tilbage til en gammel sag fra 1994, hvor offeret, en ung kvindes eksmand, en tidligere politibetjent, Robert Frater, hyrede en lejemorder til at stå for hendes mor. Nu sidder han på dødsgangen, men spørgsmålet, som de også undersøger, er, om han taler sandt om sin uskyld. De afdækker nogle foruroligende sandheder. I tredje og sidste episode undersøger Dr. Brianna Fox og hendes team den kvindelige seriemorder Ivy de Molina, som var en prostitueret, der drev en mindre gruppe, der gik med til at begå mord. 2 mænd blev dræbt på brutal og sadistisk vis. Det viser sig, at Ivy
har en usædvanlig profil, og for at tage et spadestik dybere undersøger teamet, hvad der gjorde hende til seriemorder. Det gør de ved at grave i hendes fortid. Det kommer der en interessant historie ud af. Dokumentaren The Lesson is Murder består af 3 afsnit og kan ses på Disney+. Det var alt for i dag. Tusind tak for, at I lytter med. Og husk at gå ind og give en anmeldelse og en rating. Det hjælper podcasten rigtig meget. Og hvis I har lyst til at følge med i, hvad der sker, kan I også finde Uhyggelige Mødre på Instagram og på Facebook. Ha' det godt så længe. Hej hej!